Melde, jeg ilmer faktisk lige nu. Ja, mand. Lidt hjælp her. Lidt hjælp heroppe. Okay. Spørg bare. Bare roligt, spørg bare. Hjælp! Så jeg ramte jeg lige med alle sammen. Jeg fik Tarik til at recall. Hvor fuck er det rent hen? Kan du hjælpe mig med blue buff? Jeg har virkelig brug for den, Peter. Ja. Jeg har 3.300 liv, men jeg har heal. Fjeder. Okay, du går bare først, please. Okay. 17. Peter. Jeg har en ting, jeg har lyst til at sige til dig. Du må gerne gå nu. Okay. Klar. 316 og skub. That's killers though. Kills, Peter. Dang. Vi har fart på. Okay, jeg kan i hvert fald få et kill, tror jeg. Fordi så kan jeg lige bruge mit ulti og alt muligt. Okay, det kunne jeg ikke. Hvad sker der for det der? Hvad fanden? Ej, det var da fesen. Så får dobbeltkill. Jamen. Bare, dobbeltkill. Og så lige det sidste. Du har lige et lille assist. Yes. Jeg har mit ulti hver 40. sekund. Jeg har mit ulti hver... Jeg går 40 sekunder, så har jeg det igen. 144 sekunder. Du rører dig ikke rører dig på sadlen, altså. Hvad tænker du, render mig for? Peter? Hvad? Peter, det er sådan, man skal gøre det. Jeg er da lige glad. Værsgo. Tank. Har du lagt mærke til, at hver gang Frederik han skal sparke til en bold i fodbold, så skal han sige sådan en stat-trick eller sådan noget? Ja. Det er sådan en stat-trick. Nej, det er ikke stat-trick. Se gratis skill. Sådan, ikke Brunino. Seriøst. Hvad så, Rejs? Hvordan går det i dag? That bitch is mine, sagde han. This bitch is mine. Fino. 20 stacks, bitches. So close. Endelig har jeg 20 stacks, bitches. Altså. Det er lige med, den har allerede givet mig 180 ability power. Prøv at kigge på, hvad jeg har købt. Den der, hvor der sådan står 20 ved, har givet mig 180 ability power. I helvede. 180. I helvede. Og jeg er kun level 11. Ja, men det er faktisk også. Hardcore KS! Satan. Nå, du ramte. Så mistede jeg. Okay, er du klar? Nu flækker jeg lige Rise her. Nej! Hvad sagde jeg? Det der. Nej, hvad sagde jeg? Skal jeg gå hans triple kill? Okay, lol. Så... Vent lige lidt. Oh my god. Jeg kan moderere det. Okay. Lol, jeg kan faktisk godt lide, at jeg stadig filmer. Tak. Okay, lad være. Det er fuldstændig lige meget. Hvad kan du, Jens? Ikke et ged. Og ikke en skater. Jeg dør sgu da over i fjeder. Okay, nu har jeg mit ulti hver 40 sekund stadigvæk. Det fuck. Jeg har lige købt mere cooldown reduction. Fed. Lol. Det burde gøre sådan, så jeg fik mit ulti lidt mere, sådan lidt hurtigere. Ja.
Sådan! Fuck, det var tæt på. Okay. Fjeder. Kom nu, vi rebooter der kan 6, okay? Yes. En fed boys til KS. Ej, det er da fisen, det der. Hver gang jeg bruger min Q, så får jeg 35 til 50 liv. Er du klar? Yes. Er du klar til at se, hvor fucking meget liv jeg får nu? Ikke? Bum, 55, 54. Fjeder. Puh, ja. Ej, så træls det der. Bang, bla bla, stop, bang, Er du klar? Fuck dig! Mo. 17. Så er det godt, Peter. Kom, Peter. Jeg skal have nummer 17. Det står jo bare her. Ja. Jeg skal have nummer 17 med ekstra kebab. Det er dårligt ikke mere. Vent lige lidt. No! Fjeder. Det var da rigtig den bedste plan indtil videre. Altså. Det var den bedste. Lol, rejsen så mig engang. Bang, tag aldrig den så mig heller ikke. Blå. Nej. Nu så de mig. Bare hurtigt løbe ud. Du kan godt bare trykke Q og bare løbe ud. Og så tryk bare W og Q. Okay, jeg recall lige. Ja, det er godt greb den bøsse. Mange tak. Ja, mand. Men lidt botsene er ved at blive overpowered. Yes. Satans. Er det der et quadra kill, jeg kan se? I don't fucking know. I skal se med at købe noget AD til den fede base. Det der, det er godt nok fisen. Stjæl fucking quadra kill. Og du fik triple kill, fed. Bang, bla bla, bla. Jeg jungler lige lidt. Bare for fun. Lol jinx. Så kan vi bare lige sådan her. Lige med. Jeg skal have nummer 17. Med ekstra løg. GG Jinx. Ej, det var sjovt. Hov. Bang, bla bla, bla bla. Okay. Jeg healede. Mo. Det fuck, jeg healede, og så døde jeg alligevel. Det sådan, du healer ikke på min vagt, det er en boys.
bane. Fuck, det var dem, der tager det der. Han begyndte at recall op i hans base lige der bag ved muren, så kunne jeg ulti ham. Ja. Altså. Fuck, de gik hurtigt. Nå, men jeg elsker det. Jeg har flest kills i hele gamet. Det er da dejligt. Yes. Jeg er faktisk den eneste, som ikke er død. Har du ikke været død bare én gang? Nej. Kæft, du er heldig. Det er bare fordi, jeg har hjulpet dig. Ja, mand. Okay. Sådan. Han er en kæmpe bag. Og så den går man det. Og så den går man det. Okay. Hvis ikke mit arm. Okay. Kan Six din hund hjælpe mig nu? Nu dør jeg. Fuck, det er så fesen det der. Nu har du da været død, ikke? Jo. One gang. Bare one gang, eller? Goddag! Okay, jeg prøver kun at købe af. Du kan ikke flække mig, du kan ikke flække mig, du kan ikke... Farvel! Klar. Det her, det var 3, 2, 1, no-scope. Klar. 3, no-scope. Fjerde. What up, chops? Så jeg kan flyve igen. What up, chops? Hæld der sådan noget, nok nu. Nå, det vil jeg gøre med. 3, 2, 1. Ja! Det er grunden til, at jeg elsker Luke så meget. Ja. Den halve time senere står stadig og slår på en mine. Fuck, det lækker det. See you later, alligator.